Hvis man vil være en god investor, så skal man være god til at træffe beslutninger. Det er ligesom at finde en god. Det er det ikke, når man går bagefter og siger, det havde jeg ikke overvejet. Men jeg bruger min arbejdstid plus det løser, så det er 50-60 timer om ugen på sådan noget.